Jeg hedder Christian Gade Bjerrum, og jeg er formand for miljøbevægelsen Vival Renovation. Morgen! Og Vival Renovation er en mangfoldig gruppe bestående af unge mennesker fra diverse kunstneriske miljøer. Ja, det her det er ret meget rock and roll, fordi der skal transporteres folk op til sluseindgangen og... I foråret 2008 fik vi så vores største opgave hidtil, nemlig at udvikle en affaldskampagne til Roskilde Festivalen, hvis formål var at minimere omkostningerne ved oprydningsarbejdet. For Roskilde Festivalen bruger rigtig mange penge hvert år på at rydde op efter 80.000 svinemægler på festivalen. Så prøver vi bare at være så tæt sammen som muligt, så vi er en gruppe, fordi der står nok 11-12.000 mennesker dernede. Så er 20 mennesker ikke så vanvittigt meget. Så vores opgave bestod i at få motiveret publikum, festivalgæsterne, til selv at tage ansvar og til selv at bruge skraldespanden og tænke genbrug og ligesom være med til at minimere de omkostninger, der er forbundet ved det her oprydningsarbejde. Jeg har en megafon med, som virker, og jeg tager og råbe dem op så højt jeg kan, når vi kommer derud og siger godmorgen, og om de er klar til en morgenfest og den slags. Det kan godt være, at folk ligger og sover, det ved jeg ikke, men de skal simpelthen bare have en oplevelse, som de aldrig har prøvet før. Og i 2007 tog det faktisk 10 måneder for Roskilde Festivalen at få ryddet op, og de brugte rigtig mange penge på det. Og det er penge, som man i stedet for hellere kunne bruge på at købe nogle større bands og bruge dem på humanitære formål og velgørenhed. Så dertil fandt vi så på, okay, hvad fanden gør vi? Vi skal finde på et eller andet, som der fanger folk. Og vi kom så op i en eller anden brainstorm, fandt vi så på det her catchy slogan, Less Trash, More Music. Og Less Trash, More Music blev så et sammensurium af blandt andet nogle videotrailers, som der kørte på festivalens hjemmeside, på storskærmene. Og vi fik bygget et klimahus ud af genbrugsmaterialer, som ligesom var omdrejningspunktet for de aktiviteter, vi lavede. Blandt andet nogle trash parades og nogle genbrugsworkshops, og i det hele taget inddragelsen af festivalpublikummet, som skulle være med til at minimere de her omkostninger, der er. Og det gør vi blandt andet så ved at lave nogle trash parades, som vi kalder dem, hvor vi klæder os ud i farverige kostymer og stomper og slår på trommen og får folk til at danse og smile, og samtidig med at de så får en affaldssæk, som de så kan fylde med skrald. Meget simpelt og meget underholdende, fordi det skal nemlig serveres med et glimt i øjet, så det lige pludselig bliver sjovt at rydde op efter sig selv. Det går udmærket, tror jeg. Altså, det er meget chillet. Det fede ved det er, at vi sådan går rundt og snakker med folk. Vi går ud og deler poser ud ude i lejrene og fortæller om hvad det er. Så det er helt vildt chillet, og vi kommer i dialog med folk, og de er sådan, nå okay. Og så rejser de fleste folk så faktisk op på stolene og begynder at samle skrald. Og det mundede ud i en meget succesfuld kampagne, som faktisk endte med at minimere omkostningerne med 50% i forhold til året før. Samtidig med, at man blev færdig med at rydde op på festivalen allerede primo august. Så det vil sige, det var kun en måned efter festivalen var over. Der var alt ryddet op.
Så på den måde har Less Trash More Music været med til at generere det, som det skulle, nemlig at publikum selv har taget ansvar, selv var med til at rydde op i større omfang, end de har gjort tidligere. Der gik faktisk publikummer bag ved jer, som havde fået røde poser, som gik sig og ryddede op hernede. Nej. På vejen. Ikke? Og det er jo sådan noget, vi godt vil have til, ikke? Og jeg har også set mange, rundt omkring lejre, som kom til at tænke på, at det her, det var jo egentlig anderledes, ikke? Og det vil vi godt gøre noget for. Så det er simpelthen bare et spørgsmål om at sige, at det er jo pissegodt. Ikke? Og jeg glæder mig også til at se det samme op i Roskilde på fredag. Og det, der så er formålet med Less Trash More Music nu her i dette herrens klimaår 2009, er, at vi gerne vil have Less Trash More Music udbredt endnu mere. Så det er ikke kun er Roskilde Festivalen, der får gavn af det, men at andre danske festivaler, musikfestivaler eller kulturelle, musikalske begivenheder i løbet af sommeren og efteråret kan lægge deres navn til Less Trash More Music, og ligesom, så vi kan få genereret det budskab ud, at vi alle sammen har det fælles ansvar for at rydde op. Fordi det er jo ikke kun gældende for festivaler, men også i det offentlige rum, hvor der er store problemer med, at folk de bare efterlader deres cigaretskod og deres pizzabakker og det ene og det andet. Så Less Trash More Music er en kampagne, som Viva la Renovation vil iværksætte her i sommeren 2009. Med det håb om, at der er endnu flere, der tager det til sig og får plantet det lille grønne frø inde i bevidstheden, der skal minde os alle sammen om, at vi kan gøre noget fælles for at bevare et sundt miljø og en grønnere natur. Og det krydser vi fingre for, at det sker, hvis folk selv tager ansvar.